Hej, mit navn det er Lars Høgh. Jeg er gammel landsholdsmålmand og har spillet 817 kampe for Odense Boldklub. Jeg arbejder i dag med landsholdskeeper også, og jeg arbejder med OB's målmand og med FC Nordsjællands keeper. Samtidig er jeg også på idrætsskolerne i Aarhus, hvor jeg har fat i nogle af de bedste talenter der. Jeg vil derfor gerne invitere dig til idrætsskolerne på Aarhus i uge 27. Vi starter torsdag, vi arbejder fredag, og vi slutter lørdag. Det vil sige, at vi får 3 dage fyldt med redninger og masser af god træning. Der bliver 5 træningsenheder. Der er kost og logi, og der bliver nogle af de bedste træner, du har været udsat for. Ja, du er en ung, talentfuld keeper mellem 13 og 15 år, som kunne tænke sig at blive endnu bedre. Så skal du gå ind og følge linket og melde dig til på vores Keepercamp Pro. Vi vil stå masser af målmandstrænere klar til at tage fat i dig og virkelig lægge på. Vi har gode bolde, vi har gode handsker, har du gode hænder. Vi er klar til dig.